4 dage siden døde en 23-årig pornomodel og sangerinde fra Tyskland af hjertestop, efter at have fået opereret sine bryster større fra en F til en G-krop. Der var tale om hendes 6. brystforstørrende operation. Herhjemme, der sidder Linse Kessler, og du har faktisk også lige fået opereret dine bryster større for 6. gang. Ja. Man får lyst til at sige allerførst, hvad har du af BH-størrelse nu? Du går så ikke med BH, for det er ikke nødvendigt, men hvilken kopstørrelse har du? Altså, jeg var i magasin her, lige efter jeg havde fået de her bryster. Og der var vi ude i, at det nok var en triple K, hvis jeg skulle kunne passe den. Den kan jeg ikke købe i Danmark, og jeg bruger BH'er nogle gange, du ved, for at vogteren ikke skal stride ud og sådan, ikke? Okay. Men altså, den er ikke nødvendig, men jeg vil gerne bruge BH, så jeg skal nok til USA eller et eller andet. Okay. Når nu du hører, hvad der er sket med den her 23-årige kvinde, som jo altså også har fået lavet sine bryster større for 6. gang, vi ser et billede af hende her. Hvad tænker du så? Altså, hun døde af hjertestop under operationen. Ja, det kunne lige så godt have været en fedtsugning, eller hun var blevet kørt ned i en bus, eller et eller andet, kan man sige, ikke? Men jeg synes, det er rigtig, rigtig synd for hende, og det er jo røvtur. Det er det, og jeg er da glad for, at det ikke er mig. Men tænker du ikke også over, at det måske kan gå galt for dig? Bliver du ikke bange? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Fordi at, jeg tror, fordi jeg har været så heldig så mange gange. Jeg har jo også fået lavet på ansigtsløft, og jeg har jo været under kniven nogle gange og sådan, men enten er jeg bare meget heldig, eller også så er det måske bare meget sjældent, sådan noget sker. Og det er det også. Men man kan jo sige, i stedet for at gamble med det, altså som du siger, nu har du måske bare været heldig. Du havde jo ret store bryster i forvejen. Hvorfor skulle de så være endnu større? Jo, det var fordi, de skal jo skiftes på et eller andet tidspunkt under alle omstændigheder. Og jeg har en veninde, der også blev opereret 10 dage før mig her for et par måneder siden. Og hun fik 1500 ml i. Så var jeg jo nødt til at få lavet dem større end hende, det kan du godt se. Så går der lige sådan lidt venindefejt i dem. Ja, nej. Det var nu egentlig også, fordi de skulle skifte, så kunne jeg lige så godt putte lidt mere i. Og her sidder du, altså det her, det er så... jeg kan ikke engang bære dem. Det er dine gamle bryster? Ja, det er et af de gamle. Nå, okay. Det var operation hvad? Det ved du ikke helt, eller hvordan? Det er operation 5. Det er fra det sidste sæt. Okay, og så tænkte du, det er ikke stort nok, så skulle de altså bare være større. Hvornår stopper det? Altså, hvornår tænker du, nok er nok? Jamen, jeg synes jo nok er nu, men det synes jeg også sidste gang. Det er jo og det synes jeg også forrige gang. Så jeg kan jo blive ved. Men det kan jeg ikke, fordi altså... Jeg synes, at nu er jeg nået 44 år. Så nu må det altså slutte, ikke? Nu må jeg lade være med at lave dem større, men altså... Jeg tror, jeg slutter her. Okay. Når du nu kigger dig selv i spejlet, altså, hvad tænker du? Så tænker du, det er pænt, det kunne godt være pænere, hvis de var endnu større. Eller, altså, hvorfor er du vild med at have dem så store? For de er jo, kan man jo lige så godt sige, så store, at man jo nærmest har svært ved at se dig i øjnene, fordi det er ekstremt. Ja, det er ikke en provokation. Det er ikke mere, i hvert fald. Det var det for et par sæt siden. Det er bare, jeg synes altså, det er dødflot, og jeg synes, jeg er rigtig dejlig at ligge med dem. Når jeg selv skal sige det, ikke? Altså, det er ikke, fordi jeg synes, at alle mænd skal tænke, hvor hun lækker, fordi hun har store bryster. Det må de selv, om de synes. Det er da også dejligt, hvis de tænker, det ser godt ud. Men det er vitterligt for mig. Jeg synes, det ser skide godt ud, når jeg står i bare bryster foran spejlet. Så tænker jeg bare, Linse, du er jo fantastisk. Hvad siger folk, når de møder dig? Eller siger de overhovedet noget, de taber næse og mund? Ja, de siger nu ikke så meget mere. Jeg tror, folk har vendt sig til mig nu. Du har jo en datter. Hvad siger hun til det? Jamen, hun har jo også vendt sig til det gradvist, fordi hun har jo været der. Ja, jeg fik det første sæt, da hun var 1 år. Og så er der ellers kørt de næste 5 operationer igennem hendes liv. Og jeg troede faktisk ikke, at hun kunne finde på nogensinde at gøre det selv, fordi hun er sådan, ej, mor ikke igen, og ej, nu lå hun rundt med forbinding igen. Men det gjorde hun. Nu har hun også fået lavet større bryster? Ja, det fik hun sidste sommer. Hvor store er de? De er bare 340. Det er jo ingenting. Altså, nej, det er små fugleflatter. Siger du. Så må man rette sig op. Må jeg lige høre, der er noget med, at det er jo ikke kun helt fantastisk. Altså, det kan godt være, at du synes, det er fantastisk, når du kigger dig i spejlet. Men når du så skal sove, så ved jeg, at du har fået lavet du har en særligt designet madras. Den har jeg ikke fået endnu. Nå, okay. Hvordan kommer den til at se ud? Jamen, jeg skal ud i skummen til hønneskrædderen ude på Frederikssundsvej, fordi han laver skumgummimadrasser. Og så kan jeg simpelthen få ham til at skære 2 huller. Og så vil jeg jo kunne... Jamen, det er bare en forestilling, jeg har, ikke? Så kan jeg jo bare lægge mine bryster dernede i og sove på maven. Ja. Det gider jeg godt, og det glæder mig rigtig meget, så det gør jeg. Okay, det er så det, vi andre kan.
Vi kan da så i det mindste, når vi ikke har det, du har der, så kan vi da det mindste sove på maven. Jamen, Linse, jeg håber, at det er det, fordi der er jo en risiko hver gang. Men tak, fordi du ville komme herind i hvert fald. Tusind tak.